den her sjove video. Hej. Okay, vi skal stille jer nogle spørgsmål i dag. Og spørgsmålet er, hvad hedder I? Jeg hedder Freja. Jeg hedder Karoline. Spørgsmål 2 er, hvad hedder I jeres bedste ven? Carla. Silke. Sire. Go. Sara. Og Rosa. Ja, okay. Tredje spørgsmål. Går I i skole? Jeg går i skole. Jeg går i første B. Jeg går i børnehave. Jeg går på Mejsevej. Og Mejsestue. Hvad er det næste spørgsmål? Næste spørgsmål er, har I et dyr? Jeg har et hamster. Jeg har også et hamster. Og mit hamster hedder Snuse. Mit hamster hedder Silva. Og han har fødselsdag på min dag, mor. Ikke også? Og Silva har fødselsdag på min dag, når jeg også holder fødselsdag. Og det er snart. Og min har fødselsdag på min fødselsdag. Og det er, fordi den blev født på min fødselsdag. Nej, du var ved køkkenet ved dyrehandleren. Ja, men den blev født der. Og Silva blev født, da jeg blev født. Ja, slå af. Okay, hvad er det næste spørgsmål? Næste spørgsmål er, hvilken sport går I til? Jeg går til fodbold. Jeg går til gymnastik. Hvad er det næste spørgsmål? Næste spørgsmål er, hvad er jeres livret? Nej, spaghetti. Spaghetti. Nej, spaghetti. Spaghetti bolognese. Spaghetti bolognese. Og mit det er spaghetti bolognese. Hendes det er også spaghetti bolognese. Næste spørgsmål er, hvor høj er I? Det ved vi faktisk ikke lige nu. Vi kan spørge min mor. Men hvad høj er vi? Hvor høj er vi? Vi er høje nok, siger min mor. Vi er høje nok, så hør det. Det. Høj nok. Okay. Siger min mor. Har du en kæreste? Måske. Ja, og han hedder Noah inden for ulerne, og det er du lille Noah, og jeg... nej, det er ikke nu. Og jeg går i børnehave, jeg skal til at skole, jeg går i Spiren. Det er det, jeg glemte at sige, da vi skulle til at gå i den skole. Ja. Jeg har måske en kæreste. Det er en sjov video, mor. Nej, man kan ikke se dig. Det er en sjov video. Okay, har I en telefon? Nej, min lille søster har ødelagt den. Ja, jeg har en. Hvorfor har du ikke en, Freja? Fordi min lille søster, hun har ødelagt den. Kan I lige fortælle, hvorfor? Fordi jeg kastede den 2 gange. Nej, fordi du er ked af. Du er sur over, fordi du ikke havde en. Ja, så fik jeg en. Og nu har hun ikke den. Fordi der er nogen, der har taget den. Hold på. Kom så. Tag de sidste spørgsmål. Okay, nu er der ikke flere spørgsmål. Nu skal vi i gang med noget andet. Nu ses vi til næste video. Hej hej. Farvel. Hej.